Hvad får du ud af at besøge afdelingerne? Jeg får det ud af det, at jeg bliver trukket ud af min virkelighed, som jo oftest er strategier og planlægning og teori. Det er en fornøjelse at komme ud og møde afdelingsrepræsentanter i deres virkelighed. Den her uge har jeg været i Aarhus blandt andet. Jeg har været ude på 3 besøg på 3 forskellige virksomheder med vores branche. Område. Jeg mødte tillidsrepræsentanter. I går var jeg ude og have en rigtig god snak med en afdelingsrepræsentant i 3 timer om udfordringerne ved visionsplanerne. Så jeg får rigtig meget ud af det, men vi gør som gruppe får vi også rigtig meget ud af at mærke den virkelige verden.